Ja. Yes, sister. Ja, let's go. Intent. Yes, all right now.
den blå linje. Den hedder blå linje. Ja. Eivind, to mere. Godt. Sidste. Sidste. Rykker lige lidt til højre. Rykker lidt til højre. Lidt til højre, yes. Godt. Godt. Kom bare, smid op. Skridt. Yes. Kom ind til huset stille. Vi skal stille lidt for. Ja. Vent til huset, kommer ind og skal stille med den. Ja. Det er så fint. Et skridt frem, når du skal til at skyde. Ja. Du tager to skridt og så ind og skyde. Ja, ja. Sådan der. Jeg kan godt mærke forskellen, ikke? Der er lige mere power i. Kom igen, to mere. Husk at kigge bag målet. Kig bag målet. Kig over skulderen. Kastning, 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 ja. Videre, ind i målet, Okay. En, to mere. Ja, fint, okay. Bare lad den være, Du er for langt væk, så bare lad den ligge. Hej.
to mere. To mere. Yes, skip. Nico, prøv at skøjterne skal pege lige frem, når du går fra stolpe til stolpe. Amen. Ja. Ja. Godt. Prøv at se her. Når du går fra stolpe til stolpe, så må du ikke gøre sådan her med skøjten, så skal vi bare sådan her. Kom igen. Ja. Godt. Sådan, ja. Godt. To mere. Sidste, sidste. Hot.
Godt fyr. Sofia, du skal komme helt ud og stå på der. Ja. Bare så du kommer til at skyde. Yes. Hey, så til den anden side. Yes, Johannes. Kør. Kør. Det er det, jeg siger til dig. Jeg vil gerne have. Bare kør, bare start. At du kommer ud og står længere ude i målet. Du står helt inde i hælen ude på det røde. Hvad skal du gøre? Ja. Hej. Prøv at tage et par skridt ind i skid. Ja. Ja. Værsgo. Værsgo. Sidste. Ja. Ja, kom ind. Højt, godt. Armen frem for os, ikke? Armen frem, armen frem. Det er sådan. Sådan. Glimmerne. Glimmerne. To mere. Frem, frem. Yes. Sidste. En til. Så lige hvor du rammer putten også. Ja. Kom, kom, kom. Sådan. Op. Ja. En til. Yes, og så prøver vi bare med skridt. Godt. One. One.
Husk, Sofia, helt ud at stå. Yep.
kæmpe. Thank you.
mere tilbage om. Hej. Thank you.